Ja. Så fik vi dig, der skilt. Ja, det gjorde vi. Vi prøver at se, om vi kan komme ud af skoven. Så er der blondine, som er rigtig velforvaret. Og til gengæld så har blondine det også meget sjovere. Så er der også noget med, at rødhåret har et større temperament osv. Hvis du kan bekræfte denne teori, så ring til mig på 70 333 100, hvis det er rigtigt, at blondine er lidt dummere, og at rødhåret har mere temperament. 70 333 100. Jeg kan ikke huske mig. Nej. Det var godt omvendt, da vi går sidst. Det ved jeg, jeg kan ikke huske det. Det gjorde. Så det er meget hyggeligt ud inden skoven. Det vi jo synes, det skal, når vi kommer ud, det er, at vi skal modgive leje. Jo, hvis vi skal derop ud sammen. Ja, så kører vi først den forkerte vej ud. Men altså, det er noget, der er. Så må vi køre skrøjt indover, mod morgen. Har en lille bak der. Det må være fordi fru, jeg ligger lige over. Har en der, du gør det til noget? Vi er ned først, kører jeg. Det går også lige af godt, gør det? Det er hårdt. Okay. Til venstre to gange sidste gang, så må man bare køre til venstre. Så til omvendt, køre til højre to gange. Så må vi bare til venstre to gange igen. Så må det jo være det. Jeg kan forestille mig. Ja. De har altså nogle meget gode stiler her, man kan huske, man skal se. Jeg tror, det bliver kørt rigtig meget. Det er så dårligt, det er ned mod, mod Hillerød direkte. Nej, det er fint. Vi skal på sidstbogen til venstre herude, mener jeg. Inden ret længe. Ja, det er en af de store stier. Det er det hernede, ikke? Det er hernede, jeg krydser. Stormfaldsåbning her ser ud til. Så, kan vi se vejen? Jeg vil sige, så er missionen jo nok klaret. Heldigvis er bomben der åben endnu. Ellers så har vi jo været med til at åbne den, hvis det skulle være. Ja.